God aften og velkommen til Hix TV. I dag rapporterer vi ud fra BioCity Aalborg til det helt store Oscar Event Show 2014. Den røde løber er rullet ud, og champagnepropperne er sprunget, og nu venter vi sådan set bare på programmet går i gang. Ja, vi er her i BioCity, og vi skal ind i den store sal 1. Det er på helt stor lærred, og så skal vi se Oscarshowet. Inden det går i gang, så skal vi se filmen 12 Years a Slave, en Oscar-nomineret film, som vi begge to glæder os rigtig meget til at se. Og så finder vi ud af, om det er den, vi håber på skal vinde. Der er mange film nomineret, blandt andet den danske Jagten, som vi tre af os i hvert fald. Rigtig god film. Ja, rigtig god film. Med Mads Mikkelsen i hovedrollen, og den håber vi selvfølgelig på vinder. Men ellers så glæder vi os til en rigtig hyggelig aften her i BioCity. Ja, Mads Mikkelsen, der ligger godt i kulden for ham for amerikanernes side af. Ja. Det er De vil ham vil jeg lige. Det kan de. Det bliver rigtig spændende, og vi glæder os selvfølgelig også til at se, hvad der sker. Og det bliver ekstremt spændende at se, hvad for nogle film, der får nomineringer osv. Okay, jeg står sammen med Vanja og Amalie. Ja, hvad er jeres forventninger til i aften? Det ved jeg sgu ikke. Flotte kjoler og god film. Jamen, jeg forventer først og fremmest at se en fantastisk film, som jeg har hørt ufattelig meget godt. Jeg har med vilje ikke set den, fordi jeg vidste, at jeg skulle se den i aften. Og så forventer jeg at blive underholdt til ekstremer. Altså. Jamen, jeg glæder mig også rigtig meget til, at vi skal se 12 Years a Slave. Jeg har heller ikke set den endnu. Jamen, det bliver en god aften, og det er de rigtige, der vinder. Hvem håber I så på, der vinder? Og der er Louis McConaughey. Ja, Matthew McConaughey. Okay. Ja. Nogle film? Ej, filmene? Nej. Vi hæber bare på skuespillerne. Ja. Altså, jeg regner lidt med, at Jennifer Lawrence vinder, men jeg håber lidt, at Lupita henter fra 12 Years a Slave. Hun vinder bedste birolle. Det også godt få en nu. Ja, det tror jeg også på tide. Okay. Hvad med Jagten? Nu har vi jo Mads Mikkelsen. Jamen, altså, nu har jeg jo lige siddet og krydset af på sådan en side her. Jeg håber selvfølgelig, at Jagten vinder. Altså, det er min klare forventning. Det gør den. Det er dansk film, så selvfølgelig. Hvad så med i morgen? Nogle planer i morgen? Skole. Sove, den er jeg også med på, men mange tak. Der er nu blevet åbnet ind til salen, og folk er så småt begyndt at trække derind. Jeg skal lige se, om vi kan få lov at komme ind. Og folk er formodentlig ved at finde deres pladser til det hele store Oscarshow, og der er allerede kørt billeder på skærmen. Og ja, Bio 1, Aalborg BioCity, det er den største sal. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange den kan huse, men der er plads til et par stykker her, og nu må vi se, om vi kan finde vores pladser også. Vi sidder nu her under den røde løber og showting, hvor de snakker om kjoler lige pt. Og kjoler, er det lige så stor del af showet som selve filmnomineringen og alt det her? Nej, det vil jeg ikke synes. Det er det ikke? Nej. Nå, fordi det lader ellers til at være noget, som folk går rimelig meget op i, siden man gider at gøre så meget ud af det. Hvad med dig? Jeg kunne ikke være meget mere ligeglad. Jeg venter virkelig bare på, at showet går i gang. Nå, det var den film. Ja. Hvad synes vi? Ja. 12 Years a Slave. Det var en... jeg ved ikke, om jeg vil sige speciel, men... Nej, men jeg synes, man sidder tilbage med sådan en følelse af, men det er lidt ligesom noget, man har set før. Ja. Altså, der har sgu været mange film, hvor det har været om slaveriet i det sydlige Amerika. Ja, det kan man godt sige. Altså, det er jo ikke noget helt nyt og spektakulært, vi aldrig nogensinde har set før. Det er det ikke. Nej, men stadigvæk, altså, films kvaliteter, det er jo altså... Ja, den er rigtig flot. Det er en rigtig flot film. Rigtig flot film. Ganske udmærket skudt. De her lange, hvor han hænger i rebet der, for eksempel. Det var sådan lidt... Man sidder sådan lidt og venter. Ja. Okay, han bliver bare hængende. Men fint nok. Men hvis vi skal tilbage til emnet. Slaveriet, det er... Jeg ved ikke, hvor interessant det er. Ej, altså jeg vil sige, det var måske ikke lige min kop te, eller hvad man kan sige. Nej. Men
Ja, altså, det er jo ikke en dårlig film, men jeg heller ikke, synes ikke, den fortjener alle de 9 Oscars, den er nomineret til. Det synes jeg heller ikke. 9 Oscars, det kommer også lidt bag på mig, at det var så voldsomt, fordi hvis man læser om, hvad den handler om, inden man ser den, så ved man godt, at det godt kan gå ind og blive en Oscar-vinder på grund af emnet, og det spiller på det følelsesmæssigt. Det er præcis emnet, og den måde filmen er lavet på, og den måde den er filmet på, det er sådan noget, altså Oscar-komiteen, de der gamle røvhuller, de elsker det. Ja. Sådan noget der. Det går lige rigtig Oscar-film. Det betyder ikke, den er god, kan man sige. Nej, overhovedet ikke. Det behøver det ikke at betyde. Det er jo altid, sådan er det jo altid med anmeldere, og hvad almindelige folk, kan man sige, kan lide. De plejer ikke at gå hånd i hånd, men det var en udmærket film. Ja. Og det var også spændende nok. Ja. Okay film, men ikke min favorit. Nej, vi må håbe, der er nogle bedre blandt de nominerede. Blandt de nominerede, ja. Here are the nominees for Best Live Action Short Film. Helium. Helium Man, en dansk film. Yes, sir. Dansk er dejligt. Man kunne høre publikums reaktion herinde i salen. Det var helt... Den var entydig. Glad. Vi starter godt ud, kan man sige. Men Helium, altså jeg har ikke set den, men jeg har læst lidt om og ved, hvad den så også rigtig fantastisk ud. Er at være en kortfilm, så... Altså, det handler om en lille dreng, der får fortalt en historie om det her univers, der hedder Helium, hvor alt kan ske. Altså, han ligger meget sygt i en dreng. Det kan man godt sige. Altså, jeg gad godt at se den. Jeg ved ikke, hvor jeg kan se den, men lige så jeg finder ud af, så skal jeg se den. Så. Helt klart. Vi glæder os til, at jagten kommer på senere i aften. Som selvfølgelig vinder. Ja, selvfølgelig. Nu står vi her, og jagten har desværre ikke vundet nok Oscar. Og nu vil vi gerne lige høre, hvad publikums holdning til det er. Hvad er jeres holdning til Oscar, eller jagten ikke vandt en Oscar? Vi rejser os op og går nu. I protest. Ej, det er virkelig skuffende. Ja. En meget antiklimatisk. Helt vildt. Vi havde virkelig regnet med. Håbet på, at vi kom hjem med 2 Oscars. Det kunne godt være godt. Ja, minimum 2. Vi vidste godt, Act of Killing, det var sådan lidt. Den havde bare potentiale til at vinde. Virkelig ærgerligt, den ikke gør det. Så det var jo stærkt konkurrenter, så. Men det synes jeg, det var så. Ja, det kunne godt nok have været godt. Jo, generelt, danske film har det med at lave virkelig maveknugende film, så... Ja, men det er jo noget, vi helt klart er kendt for. Det kan godt være, vi er et lille land, men vi har en af verdens største prestigefyldte filmskoler, så det er helt klart et hårdt setup, vi har, men desværre. Hvad så bliver I her resten af aften? Ja. Vi går ikke hjem, før vi får vores croissant. Nej, der er jo croissant og kaffe. Når jeg har croissant og kaffe, det er sådan set det næste højdepunkt nu. Sådan set, ja. Anyways, film. Den bedste film. Hvad for en tror vi, det bliver? Det går nok svært. Ingen anelse. Det tør jeg ikke udtale mig om. Mange tak. Det var så afslutningen på et forrygende show. Forrygende musik, forrygende film. Ja, vi bliver lige nødt til at kommentere på Ellen, som var Oscar Stjørtvært. Ja. Hun var jo forrygende, altså. Hun var sjov, og hun var... Ja, det gik bare smooth. Det spillede bare for hende. Det var virkelig, og musikken også. Vi fik Let It Go live. Ja, og Happy også med Pharrell Williams. Jeg elsker den sang, virkelig. Jeg synes, den er så god. Og også Let It Go. En rigtig flot scenesetup. Levende, og det hele kører. Ja. Virkelig flot, må man sige. Det var et godt show. Det var det. Og en Oscar til Danmark. Det er vi glade for. Desværre kun en, men heldigvis også en, kan man så sige. Ja. Det var nogle stærke modstandere, vi var mod. Ja. Det var det. Så helt klart flot. Nu vil vi nyde vores croissant og vores appelsinjuice. Og så vil vi nok hjem i seng, går jeg ved fra. Forhåbentlig. Så. Tak for den gang. Tak for den gang. Hej.